Hvad er dine Mikkelsen? Nej, det var morsomt. Goddag, Morten Koch. Det er snart mange år siden, vi to har set hinanden. Jeg var på egnen, så synes jeg måtte se indenfor. Det var da pænt af dem. Jeg står og ser her på alle de oldsager, de har. Se nu den her gamle flintøkse, hvor er den glemmende lavet. Og tænk så de primitive redskaber, man havde dengang. Ja, alt hvad de ser her er fundet på mine jorder. Man mener, har været en boplads i gamle, længst forsvundne dage. Hør, hvad må jeg byde dem? Der kan jeg virkelig blive en udmærket forsynet. Jamen, en god cigar? Ja, tak. Det kan jeg ikke sige nej til. Tobak, det er min svaghed. Nå, de er herude på sommerferie. Ja, min kone og jeg bor hernede på Kron. De vil ikke ud efter stof til en ny roman. Det er jeg jo sådan set altid deles. Sig mig, har de nogensinde hørt om Dybestenen? Ja, det er den store runesten på Dybegårdens jord, nede ved fjorden. Nu skal jeg vise dem. Jeg har hørt om den, men jeg har aldrig set den. Den skal være fra vikingetiden. Ja, fra omkring år 900. Se, runerne er velbevaret. De fortæller om en tvekamp, der fandt sted. Vermund den lyse hed høvdingen, han faldt, men hans mænd rejste stenen til minde om ham. Det er mærkeligt. Stedet hed også Dybe dengang. Nå, det lyder mig interessant. Men drengen, hvem er det? Det er Niels. Niels Sværke, sønnen op på Dybegården. Det er jo et gammelt billede. Det er en 15-16 år siden, at det blev taget. Men hvordan er det så siden gået, den dreng? De siger noget, Morten. Hvordan er det gået, drengen? Har de lyst til at høre det? Ja, tak.